Så er det ved at være slut med hønsehusbyggeriet. Det sidste, der er lavet i dag, det er, at der er sat en dør i. Der mangler lige at blive sat hønsenet i døren. Så er der blevet sat 2 kroge op herover, så man kan hænge en vand og en madbeholder op herover. Så er der klar her. Jeg har lavet en lille detalje herinde. Jeg har nemlig sat en plade i midten her, så de små kyllinger, som kommer på mandag, kan være derovre i den side der. Og så hønemor med sine 6 æg, hun kan ligge her og hygge sig. Og så kan hun nemlig komme ud af døren her, uden at kyllingerne kommer ud. Så lukker vi det igen. En anden detalje er denne her lille krog, der hænger her, som er beregnet til, at når man åbner her, så har jeg sat hønsenet herinde. Så kan vi sætte krogen fast heroppe, så den ikke blæser i. Og det vil sige, at man kan lukke over i den anden side her, og så er der stadig frisk luft ind til hønsene. Men herinde er det så meningen, at kyllingerne de skal være. Jeg har købt strøelse og en lille vandbeholder, og den der varmelampe har jeg lånt af Finn, og så har jeg sat strøm ind i hønsehuset også. Og så har jeg lige sat den plade ned i midten her, som nemt kan pilles ud igen, når de er blevet så store, så de må gå ud i hønsegården. Og hernede, der kommer strømmen så ind der. Og der kan så ligge nogen her og hygge sig. Men nu er det næsten færdigt. Det sidste, der mangler, det er simpelthen kun, at der skal net i døren her. Og så skal der sættes et lille håndtag her, så man kan komme ind. Der er kommet net op for oven også. Og det har fået sit navn, Gallinero, hønsehus på spansk. Så ligger der en stak sten, som jeg havde tænkt skulle grave sådan lige ned i jordhøjde, så man kan slå græsset og køre hen over dem hele vejen rundt. Og det var det.